Okay, teknik, og så bare fuld fart på B. Hav jeg kommet til at gøre min dikkel, lort. Men B. Hua, flipper, jeg tror, han kommer til at give 6 måneder ban. Okay. Hvad må jeg ikke? Dø. Tag noget fart på B. Det virker indtil videre. Har I set ham? Hørt ham. Der. Hello team, these mods are so bad. Okay. Louis, hvornår bruger du ambitionsniveauet med Deagle? Han er jo toxic! Du virker meget klar, Flipper.